Godt. Lige om lidt, så skal I til at kigge på jeres aflevering Z15, men inden I kigger på den, så er lige den her lille video om nogle generelle kommentarer. Allerførst så i opgave 3, der har I noget med en årlig omsætning i 2013 på 25 millioner, og så har I en stigning på 5% per år. Det første, man skal argumentere for, det er, hvilken type funktion skal jeg bruge her. Og der bruger I alle sammen en eksponentialfunktion, og det er fuldstændig rigtigt. Og så skal I få have skrevet op. En eksponentialfunktion, den står på formen b gange a i x'te, og I skal forklare, hvorfor I bruger den. Jamen det gør I, fordi der er en procentvis stigning per år. Derefter så skal I have defineret de variabler. Det er der mange af jer, der glemmer. Fordi hvis vi nu siger, at x her, det er for eksempel antal år efter 2013, og så er f af x, så hvis dem af jer, der definerer jeres variable, der er der nogle af jer, der bare skriver, at det er den årlige omsætning. Og det kan man sagtens gøre. Så kommer jeres funktion til at hedde f af x lige med 25, og så skal I skrive millioner, så det vil sige 0,00,000 gange med 1,05 i ekstra. Eller I skal sige årlig omsætning i millioner. Og hvis I siger årlig omsætning i millioner, så hedder den 25 gange med 1,05 i ekstra. Så det er vigtigt, det der med, når I definerer jeres variable, at I også definerer den inklusiv enheder og forklarer, hvad de her er målt i. Opgave 5, den har I lavet på mange forskellige måder. Det, der er fælles, det er, at der er en del, som ikke skriver formler op, når de regner undervejs. Man starter med at argumentere med for, hvorfor er det, man kan finde en skalafaktor. Og det kan man, fordi vi har to ensvinklede trekanter. I kan både se på den her trekant i forhold til den her trekant. Det har nogle af jer gjort. Men det, der er mest oplagt at gøre, det er at se på den her trekant i forhold til den her trekant. Man kan gøre begge dele. Problemet er, hvis man først finder den her side, og så bagefter bruger den, som om det var den her side. Når man skal finde skalafaktoren, så er det altså k lige med, og så skal man se på selve den figur, man har tegnet. Så det vil sige, at i det her tilfælde, så kender vi E, eller CE, og vi kender CD. Så skalafaktoren her, den hedder altså CE. Længden af CE, det sætter vi med 2 streger på, divideret med længden af CD. Længden af CE, det er de der 4 plus de 8, så er det lige med 4 plus 8. Og længden af CD, den er 4. Det vil sige, at skalafaktoren er 12. Det er klart, hvis man har kigget på den her trekant heroppe, så havde skalafaktoren været 2 i stedet for. Nu har I beregnet skalafaktoren, og så kan I altså beregne, hvor lang den her side er. Og når man har beregnet den side, jamen så er det altså arealet af det her rektangel plus arealet af det her rektangel, som er det samlede areal. Så det skal I prøve at kigge på bagefter. En anden generel kommentar, en del af jer skriver y lige med ax plus b. Det gør man også på C-niveau, men på B-niveau, der indfører man den der betegnelse for f af x. Så det vil sige, at det her kalder vi en sammenhæng, mens det her nede, når der står en regneforskrift eller en funktionsforskrift, så er det, man skal bruge det her udtryk. Så skal I argumentere for, om noget er voksen eller aftagende. Og igen, I er nødt til at starte med at skrive op, hvad er det for en funktion. I kan ikke bare sige, at a er negativ, fordi her ved vi ikke, hvad a er. Så I er nødt til at starte med at skrive, at det er en lineær funktion, der står på formen f af x er lige med ax plus b. Og så kan I sige, at for lineære funktioner gælder, at når a er negativ, så er grafen aftagende, derfor så er grafen aftagende. Fuldstændig tilsvarende hernede. Fordi det er en funktion, f af x er lige med b gange a i x'te, så gælder altså, at hvis a ligger mellem 0 og 1, så er den aftagende, og hvis a er større end 1, så er den voksende.
Det vil sige, at den her er voksne, og den her er aftager. Aller sidste ting, det er proportionelle sammenhænge. Her skal I altså huske, som vi snakkede om på tavlen, at I skal starte med at argumentere, så vi ved, at en proportionel sammenhæng hedder f af x lig med b gange y, for eksempel, eller a gange y kan man også skrive. Så finder I ud af, så bruger I den her formel, og så udregner I ved hjælp af formlen derovre.